Hej, vi er Sofia og Christian fra Ethereal Kingdoms. Vi har 2 års jubilæum her i december. Tillykke til os. Ja. Og tak til alle jer, der lytter med og følger os på den her fantastiske rejse, som vi er ude på med vores lille metalteater. Hvad man nu skal kalde det. Whatever vi har gang i her. Det har været 2 absolut fracking vanvittige år. Fuldstændig. Og 2019 især. Det var året, hvor vi udgav vores debutalbum, Hold Over Møller. Åh, vi har den lige her. Vi er jo på havnet på dejlige danske Mighty Music, som har hjulpet os med at få lavet den her skønne. Det er sådan helt mærkeligt at sidde og se. Altså, ja, vi har lavet det som noget fysisk nu. Den, det findes i virkeligheden, ikke? Altså, it's kind of sticky. Det er Anna Holm, der har lavet de her smukke, smukke illustrationer. Og det er også hendes kunst, som man kan skimpe lidt på væggene bag os. Det er all in all har vi bare en masse super dejlige mennesker, vi samarbejder med. Vi lavede den jo faktisk i december sidste år, hvor vi faktisk i gang med indspillet. Ja, ja, jeg havde taget fri en hel måned for at sortere filer, indspille guitar og sortere nogle flere filer. Og det var en skøn måned. Det var hårdt. Det er det hårdeste, jeg har været gjort i mit liv. Ja, ja, uden tvivl. Ja. Men det var fedt. Jeg kan huske, jeg sad nytårsaften, før al fyrkeriet sådan ting i gang sammen med Lærke, vores fløjtesolist, som også er med i vores video til Heart Chamber, faktisk, og indspillede fløjten til Silent Dance. 1. januar tog Jon og jeg ud i øvelokalet for at indspille trommer med Timmermænd. Det var fedt. Det kan man så heldigvis ikke høre. Ej, heldigvis. Han spiller formidabel på den her plade. Det gør vi jo alle sammen i virkeligheden. Yeah. Det er jo sindssygt god plade, ikke også? Pissegod. Og det har der heldigvis også været rigtig mange af jer, der har synes. Vi har fået nogle totalt overvældende anmeldelser tilbage. Og fået en helt overvældende respons. Så du sagde, at vi er et super lille band, og det er vores første, ja, vores ikke, første ting. Ikke? Men ikke vores sidste. Helt sikkert ikke. 2019 var også et ret travlt koncertår for os. Det er det travleste, vi har haft af vores 2 år lange karriere. Hvor mange shows er vi oppe på i 19? Skal vi prøve at tælle lidt? Hvad startede vi med? Det er mange. Skal vi prøve at tælle? Nå, så må vi tælle baglæns. Vi tæller baglæns. Okay. Vi tæller baglæns. Vi sluttede året med at spille en akustisk release-koncert for den her Hollow Mirror inde på Zeppelin Rock Bar, som er Mighty Music's bar. Hvor vi havde kor med, og fløjtesolister og bratschist. Det var totalt lækkert. Og jeg tror faktisk, vi har rekorden for flest bandmedlemmer på spilstedet nogensinde, ifølge bare til verden. Det var rimelig tight. Og der var også rigtig mange, der mødte op. Det var rigtig fugtigt. Ja. Altså, fordi det regnede ud for, ikke? Så. Men der var sådan det, og så spurgte vi, fordi i Copenhagen Metal Fest. Ja, det var et dunkelt show. En mørk fornøjelse. Det var mørkt, men det var fedt. Det var fedt. Vi kunne også spille i en black box inde i det, der hedder Teater Sebu, som er sådan en lille teaterscene, der ligger inde i Amager Bio. Sygt fedt. Vi var forbi Beta med Seven Thorns. Simpelthen. Ja, også. Det var nice. Det var fedt, men det var ikke lige så fedt, som da vi spillede på Gimle. Også med Seven Thorns og Fånefjeld og selvfølgelig Winterson. Og jeg gav en roulade til Senpai Yari. Ja. Ja, vi tror, at de kunne lide den. Jeg håber, de kunne lide den. Vi fik i hvert fald ikke nogen af dem tilbage. Og vi havde The Kingdom Choir med, og vi havde Amalie med, og vi havde Sigurd Bothi, vores dejlige islandske troldmandsven, som også spiller med på pladen. Det var fedt. Det var første gang, vi var ude at spille med ham sådan i virkeligheden. Men forhåbentlig heller ikke sidste. Så vi også forbi Aalborg Rock og Metalfest over i det jyske. For første gang. Og det er altid en fornøjelse at være i Aalborg. Første gang jeg var der, men det er ikke første gang, der er Jakob var i Aalborg. Nej, vi har spillet på Aalborg Metal Festival for nogle år siden med vores tidligere band, og det var også en fornøjelse. Jyderne har altid den bedste catering. Det var, jeg siger, du var på her, der var flæskesteg sandwich, som man selv kunne bygge, ikke også? Altså, aldrig har jeg et så meget rødkål. Det var så godt, altså. Og så var vi jo forbi Nordic Noise Festival i Amager Bio. Det var det. The Kingdom Choir og Amalie med, og fik lov til at spille på Amager Bio. Hvad sker der, ja, altså. Ja, det var en helt vild oplevelse på den store scene. Der var en drøb mange år, og jeg tror, der var mange, der var imponeret over, at vi kunne have så mange solister med som et opvarmningsband. Ja. Det var en hektisk oplevelse, og jeg tror ikke, de glemmer det lige foreløbig på Amager Bio. Der var i hvert fald rimelig trængt backstage. Ja. Men det var fedt. Og så havde vi jo årets første show, som også for mig i hvert fald var noget, som har været det der med at definere, hvad det Ethereal Kingdom skal fremover. Det var, da vi fik et legat fra Metal Royale Foundation, Dansk Musikerforbund og Dansk Artistforbund til at lave et helt særligt show på Royal Metal Fest, hvor vi for første gang havde vores kor med.
og vi havde 2 dansere med. Vi havde videobackdrops, vi havde Martin Rasmussen, som også laver lys for et andet møl, til at komme og blinke nogle lamper for os. Og så lavede vi første gang en ægte teatralsk specialshow-oplevelse. Det var fedt. Det var så fedt. Det tror jeg også publikum synes. Det lød i hvert fald sådan, når man så på, hvad der blev skrevet og snakket om bagefter. Mere af det der teaterhejs, eller måske lidt mindre. Jo, når man har budgettet og tiden til det, så skal vi helt klart gøre det. Og vi havde ekstraordinært meget tid på Royal Metal Fest. Det var det fedeste. Vi har også lavet vores første musikvideo i år. Ja, det var faktisk en første gang for os alle sammen. Det var stort. Vi havde hjælp af vores gode ven Anders Mikkelsen på kamera, og så havde vi din gode ven Magni. Og så havde vi Lærke, som min gode ven, som kom og var spillet de her 2 karakterer, som ligesom optræder i historien. Og det var faktisk sådan, at Jared Dines også havde bemærket, at Magni så rigtig trist ud. Ja, det er jo en sjov ting, at han nævner det, fordi Magni kan på kommando næsten græder. Altså, der går 1 sekund fra, at man siger, at vi tænder kameraet, og så er han i karakter. Det var meget intenst at overvære. Hey, vores lille theatrical metal teater ensemble, så går til nogle gange enormt stærkt. Det går så stærkt, at vi glemmer ligesom at stoppe op og egentlig være sindssygt taknemmelige for alt, hvad der sker her på det seneste. Ja, for det er ikke små ting. Jeg synes, når vi kigger tilbage på 2019, så har det været travlt, men godt år. Og der er selvfølgelig nogle mennesker, vi ikke havde klaret det uden. Og det er blandt andet Søren Weiss, vores A&R manager på Mighty Music. Selvfølgelig også pladebossen Michael. Uden dem, så var vi slet ikke kommet så langt, som vi er nu. Vi havde i hvert fald ikke sådan en her, det er helt sikkert. Vi har bare fået al den hjælp og al den støtte, vi har brug for, det har været så fedt. Og så har der også været alle jer, som har kommet til vores koncerter, har bakket op om os. Alle jer, der har været nysgerrige, har skrevet til os og spurgt, hey, hvad er det, I går ud på? Bliv ved med det, keep it coming. Og det er så dejligt at se, at I har lyst til at høre de historier, vi fortæller. Så er der også alle solister, der har været med til at slutte omkring, og simpelthen alle de mange, mange, mange mennesker, som altid er klar på lige at give en hånd, når vi skal have den her store teatermaskine til at flyve. Uden tvivl. Vi havde ikke klaret den alene. Det havde vi ikke. Så tusind tak for, at I er med på Ethereal Kingdoms eventyr, så det bliver kun sjovere i 2020. Vi skal blandt andet på udgårdsfest. Det glæder vi os til. Mm. På vegne af hele Ethereal Kingdoms, tusind tak for, at I lytter til vores historier. Tusind tak for, at I går på opdagelse i vores univers. Og tak for den kæmpe støtte, som vi har fået fra alle jer, der er med til at skabe det, som vi er i løbet af 2019. Rigtig godt nytår, og vi ses i 2020.